Jeg synes, der er godt ved Frederiksværk Gymnasium og HF, det er, at det er en tilpas stor skråstreg lille skole. Det vil sige, at det er en overskuelig skole, som er som skabt til det område, den ligger i, nemlig i Halsnæs. Så det er en skole, hvor der altid er en god stemning. Og det er også en skole, hvor man faktisk lærer en hel masse. Det vil sige, at man er sikker på, at man får en rigtig god, eller ikke får. Man kan tage en rigtig god ungdomsuddannelse, hvis man vil det. Først og fremmest var det jo nok fordi, at jeg har hørt så meget godt om fællesskaberne, og klart også fordi, det nok er det tætteste på. Jeg har fået rigtig mange gode venner, især hen ad musicalen og de forskellige udvalg, så både fra 2.G og 3.G. Så jeg synes bare, det er fantastisk. Jeg vil sige, i starten der var jeg rigtig skoletræt og havde rigtig svært ved at vælge, om jeg skulle lade være med at tage gymnasie eller om jeg skulle. Men lige så snart, at jeg kom på gymnasiet, så ændrede det hele sig. Så blev jeg mere glad for skolen, og jeg kunne ikke forestille mig, at jeg havde lavet værd nu. Man skal helt klart starte her, fordi der er så fede fællesskaber, der er muligheder, fede lærere, gode venner. Altså, det hele er godt, synes jeg, hernede. Jeg synes, det bedste ved Frederiksværk Gymnasie, det er klart musicalsene, det er festerne, og så er det lærerne. Jamen, jeg valgte at gå på Frederiksværk Gymnasie, fordi at både det ligger rigtig, rigtig tæt på, der hvor jeg bor, og alle mine venner valgte det, og så tænkte jeg bare, at det føles bare som et naturligt valg for mig. Og jeg havde hørt rigtig meget godt om undervisning herovre, og det blev så også bare bekræftet, da jeg startede her. Jeg havde overvejet lidt at starte på Frederiksborg Gymnasie i Hillerød, men det, at jeg fik at vide, at der var 17 første G-klasser, at der var rigtig mange spor, det gjorde lidt, at jeg valgte Frederiksværk i stedet for, fordi det er et lille hyggeligt sted, hvor der er plads til alle. Og vi er kun 5 første G-klasser, så der er plads til alle hernede, og det er et rigtig hyggeligt gymnasie, hvor der er ikke for mange, og der er ikke for få. Og lærerne er super søde, og der er rigtig, rigtig god undervisning. Så det vil jeg klart anbefale. Det var egentlig, jeg havde jo været inde til det der intro noget, hvor der bliver vist rundt, hvad for nogle fag der var. Og så har jeg også været på HTX, og jeg var også på Fredensborg. Men efter jeg ligesom havde været rundt på de forskellige skoler, så synes jeg, at faktisk det var atmosfæren hernede, jeg bedst kunne lide. Og det var sådan et lille hyggeligt sted, modsat Fredensborg, og det var meget stort. Og det var ligesom det, der tiltrak mig egentlig. Og så at jeg heller ikke skulle bruge tid på transport. Det tager mig 10 minutter at cykle i skole, ikke? Så det synes jeg var ret. Altså, når man møder folk på gangene, altså jeg siger jo, jeg kan nok til gå uden at sige hej til nogen. Og det er jo super hyggeligt, at man kender så mange også fra de andre klasser. Det bedste ved Frederiksværk Gymnasium, det er helt klart lærerne, at de er så engagerede og villige til at hjælpe dig som elev. Og at man har det her sammenhold, og det er sådan lidt hyggeligt, og der bliver gjort rigtig meget ud af, at man ligesom skal have det godt sammen med, på tværs af overgangene, synes jeg også, når vi laver de der forskellige ting, vi nu laver. Jamen, det er hyggeligt. Altså, der er ikke så meget egentlig. Man er lidt nødt til at prøve det, synes jeg. Men lærerne og så det her fællesskab, der er hernede, synes jeg, er super godt. Jamen, altså for det første, så har min mor gået her, og min søster, og min faster, så det er sådan lidt en familieting. Og så bor jeg lige her rundt om hjørnet, og så har jeg hørt, at der er nogle fantastiske lærere her, så det var bare skide godt at vælge her. I grundforløbet er der rigtig mange at kende, så ens netværk er blevet meget større. Også, jeg tænker, at hvis nu man ikke havde grundforløbet, så havde man nok mest kun snakket med sin egen klasse. Men nu vi er meget på kryds og tværs. Jamen, jeg synes, de skal starte her, og så skal de med ind i musicalen. Fordi det var nok den bedste tid på gymnasiet indtil videre. Og så skal de ikke være bange for, at de ikke ved, hvilken linje de skal gå på, fordi at man kan sagtens nå at skifte. Altså, jeg har nået at skifte 2 gange, ikke? Og Johnny er ikke blevet sur endnu. Så det kan man sagtens. Og så skal de vælge det her sted, fordi der er rigtig mange gode lærere og rigtig mange søde mennesker. De bedste ting ved gymnasiet, det er helt klart vores musical, og at vi har så mange gode faciliteter, både i musiklokalet og i naturfag. Og så også, at der er sådan et godt fællesskab, og at man kender hinanden på kryds og tværs, og det er bare sjovt. Jeg valgte at gå her på grund af, at det ligesom er tæt på, og alle mine venner vil også gå her.
Og så sådan, havde jeg hørt rigtig meget fra andre, blandt andet nogle af min familie og andre, der ligesom har gået her før, at det er rigtig godt. Og jeg ligesom har set på internettet, at altså det er sådan nummer i top 3 af, du ved, hvor karaktererne er steget, og sammenholdet er meget, meget godt her. Det er sværere fagligt, men på den anden side, så man kommer igennem det, altså, og det er virkelig ikke så slemt, som folk over tror. Jeg synes det bedste, det er klart, at man har et fællesskab i en klasse, altså, at klasserne er meget tættere bundet sammen her på gymnasiet, at ligesom, når man laver arrangementer, så er det for klassen, og selvfølgelig også andre, men i hvert fald, klassen er altid inviteret, og at ja, man på den måde får rigtig mange nye venner i hvert fald, og lærer rigtig mange nye mennesker at kende. Og altså det der med, at man sidder oppe i kantinen, det er også noget rigtig fedt, at man bare sidder, og der ligger mad i kantinen, og der, de har næsten alt, og så sidder man bare i sine vennegrupper, som man kan mødes med der, og sidder ved bordet og nyder det. Ja, der er mange, der har anbefalet mig det, og jeg har hørt, det skulle være rigtig godt, og så lå det tæt på mig. Jamen, jeg overvejede HTX, fordi at jeg har valgt en naturvidenskabelig linje, men jeg synes bare, at det var rart, at det lå tæt på, så jeg ikke skulle tage transport i skolen. Der er et rigtig godt fællesskab, og der er nogle gode lærere. Det bedste for Frederiksberg Gymnasium, det er helt klart det faglige og sammenholdet. Jamen, jeg valgte at gå på Frederiksberg Gymnasium, da jeg havde hørt rigtig meget godt om det. Og jeg har hørt, at lærerne skulle være meget venlige og undervise rigtig godt. Og så fik jeg egentlig inspiration fra en elev, der har gået før, som jeg sagde, at jeg så skulle tage HF, fordi det var en god vej at gå. Jeg valgte at gå på HF, fordi at, jeg var rimelig træt af skolen, da jeg gik ud af 9. Og jeg tog derefter 10. hvor jeg så tænkte, at jeg ikke kunne overskue at gå på en 3-årig STX. HF er en rigtig god mulighed for, hvis man vil vise, hvad man virkelig kan i alle mulige fag, og man har en ret god chance for. Altså, jeg vidste ikke, jeg var god til biologi, inden jeg startede her, men det er så fundet, at jeg er rigtig god til, og derfor også valgte på B. Så jeg synes, at helt klart, man skulle tage en HF, hvis man vil finde ud af, hvad man virkelig vil. Så hvis man skal prøve nogle andre fag, end det man tror, man er god til, så synes jeg helt klart, at man skal vælge HF. Vi glæder os til at se jer. Husk nu, at her er masser af nye kammerater.